Du må ligesom tage en på holdet nu, Daniel. Det synes jeg. Tag en på holdet? Jeg gider kraftedeme ikke tage en på holdet. Kom nu. Ja, tag den tilbage. Nej. Gør det, Daniel, lad det være. Det er fandme bare. Kom nu, Danny. Vi optager nu. Helt seriøst. Gør det forsøg. Jo. Gør det langsomt, så filmer den, så det godt ud. Det er ikke nogen, der skal udsættes for. Okay. Jeg bliver nødt til det. Jeg er overgænget at køre på jer længere. Okay, godt. Langsomt, Daniel. Og så lav bidmærke her, hvor du kommer til. Jeg har meget publikum der. Nej, lad nu være, den. Gør det nu. Jeg vil ikke kæmpe audience. Tag det lige sammen, helt ærligt. Det kræfter mig bare lidt. Det vil være så godt til dokumentar. Tænk på Jeg er dokumentar. godt klar over, at det vil være godt til dokumentar. Men det er jo en dom dokumentar. Altså, det er jo ikke, det handler ikke om Men mig. han skal jo også se, hvem Donners venner er, og hvad de kan. Det var fandme sygt det der, Danny.